I løbet af de seneste år har jeg besøgt 5 store forlystelsesparker i Danmark og prøvet, hvad de har at byde på. Jeg har derfor nu endelig lavet en top 20 liste over mine absolut favoritrutsjebaner. Jeg har faktisk været i både Disney World og Universal Studios i Florida, men jeg var desværre en kæmpe tøsedreng dengang og turede næsten ingenting. Og det ærger jeg mig virkelig over til den dag i dag, hvor jeg nu er blevet en kæmpe rollercoaster-lover. Vi har selvfølgelig alle sammen vores egne erfaringer, og derfor danner vi selvfølgelig også forskellige holdninger. Så den her liste, den er på ingen måde definitiv, men bare min meget subjektive måde at rangere forlystelser. Med det sagt, lad os komme i gang med listen. Nummer 20. Victor Vanderum i Bonbonland, bygget af tyske Sierra. Det er specifikt en af deres Tivoli-modeller med et ekstremt langt tog. Den har 20 vogne i et tog, hvor der er plads til i alt 40 mennesker per tur. Jeg har givet den her lave placering, fordi selve banens layout og intensitet ligger langt under, hvad jeg foretrækker i en rollercoaster. Man kører maksimalt 51 km/t, så det føles lidt ligesom en vuggevise for folk, der elsker adrenalin. Den var måske sjovere, da jeg var mindre. Nummer 19. Mine-ekspressen i Fårup Sommerland, bygget af hollandske Vekoma. Det er ikke overraskende, at vi finder endnu en børnerutsjebane på 19. pladsen. En junior coaster model fra Vekoma, nemlig Mini-ekspressen. Jeg prøvede den for nyligt, da jeg både var i Djurs Sommerland og Fårup Sommerland. Grunden til, at jeg definitivt kalder den en børnerutsjebane, er fordi, at jeg ret åbenlyst ikke kunne være i vognen. Men jeg fik spændt bøjlen fast og blev sendt afsted. På turen skulle jeg flere gange dukke mig lidt for ikke at blive headshottet af en gren på vejen. Der var nogle fede ting ved forlystelsen, såsom helixen ved droppet og de der near-miss-grene, jeg næsten fik i hovedet, fordi jeg nok var godt og vel en meter fra gennemsnitshøjden på de børn, der prøver den. Men hvis du er på udkig efter en god familieforlystelse at prøve med børnene, så er Mini-ekspressen et rigtig godt valg. Nummer 18. Hundeprutten i Bonbonland, bygget af tyske Sierra. Det er allerede Sierras anden gang på listen med endnu en børneforlystelse. Men denne gang er det nok den mest omdiskuterede forlystelse i Danmark blandt folk fra udlandet, nemlig Hundeprutten. Selve turen er ret tam. Du kører 3 omgange, som består af et højre sving, en helix igennem et hundehus, og så færdiggør du turen med det, der skal forestille at være en lille airtime-bakke. Men det er faktisk udsmykningen og temaet, der gør den her forlystelse så kendt blandt folk uden for Danmark. Det er trods alt en rutsjebane, som er udsmykket efter Henry Hundeprut. Selve forlystelsens historie er lidt længere end det, jeg lige har fortalt, men hvis du vil lære mere om forlystelsens historie, kan du se Theme Park Crazy's video, som jeg har linket til her. Han har lavet en for sjov aprilsnar video, hvor han faktisk fortæller historien om forlystelsen. Videre til næste plads. Nummer 17. Flagermusen i Fårup Sommerland, bygget af franske Reverchon. Flagermusen er en typisk Wild Mouse coaster, hvor de vigtigste kendetegn er små zigzag-stykker på banen, efterfulgt af et lille drop. Jeg synes, den var sjov, og der var faktisk et specifikt moment på forlystelsen til sidst ved en lille airtime-bakke. Hvis man stadig snurrede rundt, og derfor ikke var klar på, at bakken kom, så røg man virkelig rundt i sædet. Jeg taler af erfaring. Ellers er det en meget sjov forlystelse i Fårup Sommerland. Nummer 16. De vilde mus på bakken, bygget af tyske Mark Rides. Her finder vi vores første forlystelse fra bakken, 4 pladser inde på listen. Det er jo også en typisk Wild Mouse coaster, som man godt kan høre på navnet, som basically bare oversat til dansk. De vilde mus. Det her er en helt klassisk Wild Mouse udgave, uden at vognen roterer rundt. Forlystelsen er placeret bag en bygningsfacade, så det ser ud som den er konstrueret oven på bygningen. Jeg kan bedre lide den her version, fordi at man sidder markant bedre fast med en individuel lapbar. På Flagermusen havde man kun én lang fælles lapbar til 2 personer. Selvom selve banens køretid er kortere end Flagermusens, kan jeg bedre lide themingen og layoutet, som der er på den her. Nummer 15. Rutsjebanen på bakken, bygget af tømmermester Valdemar Lebæk tilbage i 1932. Det er en gammel Scenic Railway-model, som er den anden ældste rutsjebane i Danmark, kun slået af Tivolis gamle rutsjebane. Den er placeret ekstremt lavt på min liste, men det er fordi, at bakken virkelig har fucket op med den her forlystelse. De har fjernet alt den charme og alle de små skønhedsfejl, som den havde, efter de har renoveret den. De har sågar skiftet de originale vogne fra dengang med nye vogne i 2010, som samtidig også fjernede deres bremsepersoner, som styrede bremserne på vognen. Og nu føles rutsjebanen bare tom at prøve. Men til gengæld så er den stadig sjovere end de 5 forrige placeringer, fordi der stadig er en god mængde airtime. Og på det andet drop er der også det man kalder en double down.
som også giver en god mængde airtime. Men på grund af de individuelle lapbars, som virkelig låser en fast i sædet, så mærker du det næsten ikke. Til sidst der kører man langsomt ind i tunnelens mørke og dropper for 4. gang. Og det er nok mit highlight på turen, fordi suset i maven for at droppe i mørket og så opfylde det med en airtime bark, også i mørket. Det er virkelig sjovt. Så alt i alt er det en okay forlystelse, som har været meget bedre engang. Nummer 14. Saven i Fårup Sommerland, bygget af hollandske Vekoma. Saven er en family boomerang model, hvilket vil sige, at den kører både frem og tilbage. Det er en familieforlystelse, men den er meget sjov, og der er oftest ikke særlig lang kø til den, hvilket selvfølgelig er et plus. Den starter med at trække dig baglæns fra stationen og op ad en lang lift hill. For resten så sid i bagrækken for maksimal emotional damage på eventuelle venner eller bekendte, som er højdeskræk. Jeg taler af erfaring, det er fucking grineren. Tilbage til selve layoutet. På toppen af lifthillen giver den slip og lader dig falde frit tilbage igennem stationen, hvor man med det samme laver et højre sving, når du kommer ud af stationen igen. Det bliver så efterfulgt af 2 bakker, som faktisk giver en lille smule ejector airtime. Så kører du under gangstien og fortsætter op mod spidsen, som peger lodret op i luften. Derefter kører du hele turen baglæns tilbage til stationen. Det er en simpel, men effektiv forlystelse for hele familien, og det er derfor, den får min 14. plads. Nummer 13. Rutsjebanen i Tivoli. Bygget af L.A. Thompson. Du finder ikke en mere ikonisk forlystelse i Danmark end Europas ældste rutsjebane, som meget passende bare hedder Rutsjebanen. Den her Scenic Railway blev bygget helt tilbage i 1914, men det kan man slet ikke se, fordi rutsjebanen kører stadig fantastisk, og det bliver stadig styret af bremsepersoner, og der er stadig små skønhedsfejl, såsom hvor løs du faktisk kan få bøjlen til at være, hvis du forsøger. Du kan få en virkelig løs bøjle, så du får masser af airtime. Tivoli er klart den forlystelsespark, jeg har været i flest gange, fordi jeg har været der lige siden jeg var et lille barn, som kun turde prøve ting som flyvemaskinerne og galejen. Jeg har specielt et minde fra dengang, jeg var 9 år gammel. Jeg havde besluttet mig for, at jeg ville prøve rutsjebanen. Selvom jeg var utrolig bange for rutsjebaner dengang, så ville jeg bare prøve den. Jeg prøvede den sammen med min familie, og lige efter vi var kommet op på toppen af bjerget, fandt jeg ret hurtigt ud af, at jeg nok alligevel ikke helt var klar endnu. Jeg blev virkelig overvældet og fandt derefter ud af, at der nok skulle gå mange år, før jeg gav den et skud igen. Og faktisk gik der helt indtil jeg fyldte 16 år. Så lige præcis den oplevelse i rutsjebanen var nok en af de primære grunde til, at der gik så lang tid, før jeg blev ellevild med rutsjebaner. Nu kan jeg til gengæld slet ikke få nok af dem. Men alt i alt er det absolut den mest ikoniske forlystelse i Danmark. Selve oplevelsen er bare blevet en lille smule tam for mig nu som voksen, og derfor får den lidt lave placering. Nummer 12. Orkanen i Fårup Sommerland, bygget af hollandske Vekoma. Orkanen er den første af 2 inverted coaster modeller på den her liste. Mere specifikt er den en suspended family coaster. På den her type rutsjebane hænger personerne, der prøver forlystelsen, under skinnerne i stedet for at sidde ovenpå dem. Grunden til, at orkanen er så langt nede på min liste, er primært den meget korte længde. Fra toppen af lifthillen til stationen tager det kun 33 sekunder. Men i forhold til layoutet synes jeg stadig, der er nogle fede ting. Man dykker kort under vandet efter droppet igennem en tunnel, og kort så drejer man voldsomt igennem en overbank turn til højre. Efterfølgende kommer der en hurtig helix og en lille bakke over stationsbygningen. Derefter kommer der endnu en helix. Allerede nu er vi faktisk ved at være færdige med turen. Man kører kort igennem en bygning og bliver sprøjtet lidt til med noget forstøvet vand, og derefter er det bare et hurtigt sving tilbage ind i stationsbygningen. Så som I kan se, jeg synes orkanen er alt for kort, og hvis den ikke var så kort, så vil den helt klart være langt højere op på min liste. Nummer 11. Hankatten i Bonbonland, bygget af tyske Gerstlauer. Her ser vi den første forlystelse på listen, som er bygget af Gerstlauer. Det er samtidig også den tredje, men klart bedste version af Wildmouse layoutet med zigzag. Den her drejer så også rundt, så det er også en spinning coaster, men man er markant bedre låst fast her ved hjælp af de individuelle lapbars, som går hen over dine ben. Selve layoutet er også langt mere varieret, fordi det første drop kommer lige efter lifthillen, i stedet for at man først zigzagger og derefter dropper. Samlet set er det en overraskende intens spinning coaster med et langt mere varieret layout end de 2 Wildmouse-modeller længere nede på listen. Den mangler bare lige det sidste for at nå min top 10. Nummer 10. Mine Train Ulven på bakken, bygget af schweiziske Intamin. Det er første gang, jeg nævner Intamin, og det er af god grund. Deres coasters er nogle af de bedste i verden, og derfor er vi heller ikke i nærheden af at være færdige med at nævne Intamin endnu. Det første drop på Mine Train Ulven er seriøst mirakuløst. Det ser virkelig ikke ud af meget, men er du gal, hvor er det vildt.
Fordi jeg er relativt høj, er tunnelen, man kører igennem på det første drop, faktisk virkelig skræmmende for mig. Ligesom på Mini-Expressen er jeg også afsindig tæt på grenene nogle gange. Men den her coaster er bare markant vildere end Mini-Expressen, hvilket så også er grunden til, at den er så højt op på min liste. Og folk, der kommer til bakken for at prøve alle de andre forlystelser, får altid lidt af et wake-up call, når de prøver den her. Det er sådan lidt en sleeper coaster. Man skal ikke sove på den. Nummer 9. Vildsvinet i Bonbonland. Bygget af tyske Gerstlauer. Vildsvinet er den allerførste Eurofighter-model, som Gerstlauer nogensinde lavede. Modellen er i dag kendt for sine vanvittige drops samt vertikale lift hills. Men vildsvinet har præcis det samme problem, som orkanen også har. Længden. Til gengæld har vildsvinet også noget, som orkanen ikke har. Et fuldstændig fænomenalt første drop, som går beyond vertical med et overbank turn lige efter. Det drop er uden tvivl det vildeste rollercoaster drop, jeg nogensinde har oplevet. Vildsvinets drop var også det første til at gå beyond vertical, dengang den åbnede tilbage i 2003, med en nedstigning på 97 grader. Men desværre så er resten af rutsjebanen ret midt. Der er et vertikalt loop, men man føler desværre ikke så meget susen i maven i selve loopet, fordi det går så hurtigt. Og bagefter kommer der en lille helix, og så er turen allerede færdig. Så ligesom orkanen, så havde vildsvinet også rangeret langt højere, hvis den var længere. Nummer 8. Dæmonen i Tivoli. Bygget af schweiziske B&M. Dæmonen er den eneste B&M i Danmark, og i forhold til at det er B&M, som er verdenskendte for at have bygget nogle af verdens bedste coasters, så skuffer Dæmonen en lille smule med både dens intensitet og længde. Men fordi Tivoli ligger i midten af København, har de selvfølgelig ikke særlig meget plads til en rutsjebane, og så derfor bliver de selvfølgelig nødt til at holde størrelsen lille. Når det er sagt, er Dæmonen stadig en fantastisk sjov forlystelse, som er pakket med elementer. Du starter med en langsom helix, hvor du kan se parkens skønne stemning. Efter det går det direkte nedad og ind i et vertikalt loop, hurtigt efterfulgt af en blød Immelmann, som kører direkte ind i et Zero G-roll. Til sidst er du på vej ind til stationen gennem en lille afsluttende helix og derefter ind på breakrunner. Længden spiller selvfølgelig også en faktor på Dæmonen. Fra toppen af lifthillen til starten af breakrunnet tager det kun 32 sekunder. Og det bliver hjulpet godt på vej af, at de første 12 sekunder kun består af den første helix før det store drop. Så i alt er der faktisk kun 20 sekunder fra droppet til breakrunnet. Men det, som faktisk hiver den her forlystelse op over dem, der ligger længere nede på min liste, det er natteoplevelsen. At prøve Dæmonen om aftenen, når alle de smukke lys er tændt, er simpelthen en oplevelse, enhver forlystelseslover burde have. Og den orientalske udsmykning er fænomenal. Selvom Dæmonen ikke er den længste forlystelse, B&M nogensinde har lavet, det er faktisk ret langt fra. Det er nok den korteste nærmere. Så er det stadigvæk en sjov forlystelse, som jeg altid glæder mig til at prøve, når jeg skal i Tivoli. Nummer 7. Dragekongen i Djurs Sommerland, bygget af schweiziske Interman. Så blev det på tide, at Djurs Sommerland endelig kom på listen med deres første forlystelse, som lander på en smuk 7. plads. Jeg må være helt ærlig at sige, at jeg har faktisk ikke særlig meget at sige om Dragekongen, udover at jeg bedre kan lide dens længde i forhold til orkanens. Dragekongen er vores anden inverted coaster model på listen, som jeg også vil sige er den bedste i Danmark, men der skal ikke så meget til, fordi den anden, der konkurrerer, det er orkanen. Jeg har placeret forlystelsen her på listen, fordi jeg ikke er den største fan af den, men samtidig er den heller ikke dårlig på nogen måde. Den er bare sådan lidt, den er der bare. Den skuffede mig nok bare lidt i forhold til, hvad jeg havde forventet første gang, jeg prøvede den. Den er fin nok, men der er ikke rigtig noget specifikt på turen, som jeg går sådan og tænker over bagefter. Nummer 6. Falken i Fårup Sommerland, bygget af amerikanske SNS Worldwide. Jeg kan sige det stik modsatte om Falken i Fårup Sommerland. Jeg ankom til parken uden at regne med, at Falken ville være bedre end orkanen. Jeg troede egentlig, at Falken ville være lige så tam som rutsjebanen på bakken eller noget i den retning. Men nej. Jeg satte mig i forlystelsen, og da vi droppede, var den meget mere intens og grov for mine ben, end jeg lige regnede med. Højresvinget efter tunnelen var brutalt for mine ben, men samtidig også sjovt. Da vi så kom tilbage til stationen, var der åbenbart nogen i vores tog, som havde fødselsdag, og derfor spurgte medarbejderen, som styrede forlystelsen, om vi ville have en ekstra tur. Og det sagde vi selvfølgelig ja til, så jeg fik en gratis tur mere, uden at skulle vente i køen igen. Bare alene det faktum booster faktisk Falken op i rangeringen for mig. At turen så også havde en masse airtime og en masse dejlige G-kræfter, hjalp selvfølgelig også en del. Men en ting er sikkert, Falken overraskede mig virkelig, og det er derfor, at den har fået den her placering. Nummer 5. Juvelen i Djurs Sommerland, bygget af schweiziske Interman.
Nu siger jeg noget. Jeg synes, Juvelen har det vildeste launch i Danmark, og det ligger på anden halvdel af forlystelsen. Det er faktisk også først efter det launch, at Juvelen virkelig skinner for mig. Det er fantastisk og meget intenst. Juvelen har samtidig også en dejlig lang længde, fordi den er en hel kilometer lang, og derfor er også Danmarks længste rutsjebane. Sidst jeg prøvede den var tilbage i 2023, fordi sidst jeg var i Djurs Sommerland havde den desværre en teknisk fejl, der gjorde, at den var lukket, mens jeg var der. Og derfor kan jeg desværre ikke huske særlig meget andet, end at jeg synes, den var god, men ikke god nok til at slå de 4 andre rutsjebaner foran den her, som er nummer 4, Tornadoen på bakken, bygget af schweiziske Intamin. Tornadoen er den mest sindssyge forlystelse, jeg nogensinde har været oppe i. Punktum. Jeg prøvede den her forlystelse, dengang jeg var lidt mindre og stadig var lidt af en bangebuks. Jeg kom ud chokeret og med en voldsom hovedpine. Der er nemlig en grund til, at sikkerhedsbøjlerne ikke bare er lapbars, men faktisk kommer op over dine skuldre. Nemlig det fuldstændig vanvittige første drop. Du bliver skudt ned mod venstre med en latterlig høj hastighed for sådan et sving. I bunden af droppet bliver du presset ned i sædet med en G-bevægning på næsten 5G. Uforberedt som jeg nu engang var på det drop, blev mit hoved smidt ind i bøjlen, og jeg fik en dejlig slem hovedpine med ved forlystelsen til resten af dagen. Det er faktisk den eneste installation af Intamin Spinning Coaster model, og efter en tur i den forstår man måske godt hvorfor. Den er måske for intens. Jeg har endnu ikke prøvet boost mode, men jeg håber på næste gang, at jeg skal i bakken, at jeg kan få lov til at prøve boost mode. Og så kan det jo godt være, at Tornado med boost mode kommer til at være min yndlings. Nummer 3. Phoenix i Fårup Sommerland, bygget af hollandske Vekoma. Phoenix er den nyeste af de forlystelser, jeg har på listen. Den åbnede i 2022, og jeg har gerne ville til Fårup lige siden. Denne sommer fik jeg dog endelig besøgt Fårup Sommerland. Ikke bare én gang, men faktisk 2 gange på samme uge, fordi jeg både var der med familien og med vennerne. Da jeg var der, fik jeg prøvet Phoenix et par gange, og derfor har jeg smidt den ind som nummer 3. Selvom det er Danmarks højeste og hurtigste forlystelse anno 2026, blev jeg faktisk en lille smule skuffet. Jeg havde måske forestillet mig en meget intens tur a la Lake Coaster i Legendia i Polen. Nu har jeg ikke selv prøvet Lake Coaster i Legendia endnu, men ud fra hvad jeg har hørt, skulle den være vanvittigt intens for Vekomas standarder. Men Phoenix er stadig en ekstremt sjov tur med masser af airtime, et par inversions, inklusiv en igennem stationsbygningen og verdens første stall loop. Det første drop er også helt fantastisk, men der er stadig 2 forlystelser, jeg nød mere end den her. Nummer 2. Lynet i Fårup Sommerland, bygget af tyske Göslauer. Selvom jeg primært besøgte Fårup Sommerland for at opleve den nye, rekordbrydende rutsjebane Phoenix, så forlod jeg faktisk Fårup den dag med en anden favoritforlystelse, end jeg havde regnet med. Fordi Lynet, en launched coaster-model fra Göslauer, overraskede mig virkelig. Lynets launch er vanvittig. En hurtig acceleration op på 80 km/t, efterfulgt af en super fed lille version af en top hat, som virkelig giver ejector airtime. Lige efter kommer der endnu en airtime-bakke, som også giver en god mængde ejector. Så er der et lille midcourse break run. Efter breakrunnet dykker man skarpt ned mod højre og laver en U-vending, før man går direkte ind i et hurtigt zero-G-roll. Derefter kommer der et skarpt venstresving direkte ind i corkscrewen, og efter det er der endnu et lille midcourse break run. Efterfulgt af en helix ned mod venstre, og derefter tilbage til stationen. Jeg elsker virkelig pacingen og layoutet Lynet har, og jeg føler ikke, der er et sådan kedeligt spot i Lynet. Jeg elsker virkelig Lynet, og jeg føler sagtens, at den kunne have fået førstepladsen. Men der var alligevel en forlystelse, som jeg følte slog den. Og det er nummer 1. Piraten i Djurs Sommerland, bygget af schweiziske Intamin. Førstepladsen blev sgu Piraten, som er en Intamin Megalight-model, som bare kører fantastisk. Da jeg prøvede Piraten for første gang, blev jeg fuldstændig overrasket over, hvor intens det første drop er. Det ser virkelig ikke ud af meget fra toppen af lifthillen, men når du så dropper og med det samme går i et skarpt højresving efterfulgt af en kæmpe airtime-bakke, som giver floater airtime, så opdager du virkelig, hvor sindssyg Piraten start er. Efterfølgende kommer der endnu en lille airtime-bakke, som går ned i en tunnel. Her drejer rutsjebanen skarpt mod venstre og går direkte op i de 3 kendte Bunny Hills lige efter hinanden, som giver god ejector airtime. Den her forlystelse handler jo selvfølgelig ekstremt meget om airtime, som jeg virkelig elsker. Og det er nok også derfor, at den har taget min øverste plads som min all-time yndlingsrutsjebane. Tusind tak, fordi I så med på den her top 20 liste. Jeg håber, I kunne lide den her lidt anderledes video på min kanal, og jeg vil meget gerne høre jeres holdninger i forhold til min liste, eller høre om jeres egne oplevelser. Smid meget gerne en kommentar, og så ses vi bare næste gang. Hej hej!